I've got a proposition. Let's work together. Han kæftes. Du har fjenden nede ved hegnet. Nej, jeg står nede ved hegnet her, sammen med dig. Åh! Jeg blev ramt. Hvor er du henne ved af? Jeg er på bakken. We have casualties! Hello, what? Han føles virkelig som om jeg blev ramt, men jeg kan ikke se, at min stats er stadig i top. I need backup! Hold nu kæft, yes. I need a weapon. Er I begge nede ved hegnet? Ja. Need assistance! Yes, hold nu fucking kæft. Oh my...